Ja. Interessant måde at samle ind på, må man sige. Se, nu er det jo ikke kun Medina og Søren Rasted, der kan sådan lidt med musik. Vi vil også gerne give et lille nummer, og vi har faktisk skrevet en vise, som i grunden passer meget godt til lejligheden. Vil du ikke sige det? Jo, det synes jeg egentlig. Den handler om, hvordan mange egentlig har det med det her velgørenhed. Ja, og jeg tænkte på, bror, har du ikke lyst til at være med på at spille lidt på æg? Jo, det er et strudseæg, fordi det er Afrika. Lille strus. Og nu er der nogen, der mener, at vi ikke er helt lige så lækre og synger lige så godt som Medina og Søren Rasted. Men vi har jo medbragt lidt hjælp udefra en, som gør dem rangstridige. Max Hansen, mine damer og herrer. Hej. Næste kærlighed, det er jo noget af det smukkeste, jeg ved. Og det var lige det, der greb mig her i morges, da et brev fra Røde Kors dumpede ind med en besked om millionerne i Afrika, der sulter. Ja, jeg tror også, nogle af dem bliver forfulgt. Sådan alt i alt, så skulle de have det temmelig hårdt, men man kunne støtte dem på et vedlagt girokort. Nu er velgørenhed jo aldrig noget, jeg svigter. Det hører hjemme mellem mine yndlingspligter. Så nu sender jeg 500, så de har til brød og smør. Det er trods alt det mindste, man kan gøre. Det er nu egentlig sært. Det der med mad i Afrika kan være så svært. I tv ser vi, der er dyr i massevis. Mange flere end nogen kan spise. Det må de da bare få lært. De kan da bare gå i gang med lidt safari. Så kunne de lave sig en elefant i kaj. Hvis jeg var lige så sulten, var jeg ikke sart. Men jeg gik lige ud og åd en leopard. Men er det i virkeligheden, fordi de ikke kan lide det? Hvis de er kredsende, synes jeg bare, at de skulle sige det. Nej, jeg nøjes med 300, men det synes jeg også, man bør. Det er trods alt det mindste, man kan gøre. Bare nu ikke de tror, i Afrika er jeg den rige mand fra nord. 300 kroner vil nok give dem sådan et chok, og 100 kroner må være nok. Det er en formue, hvor de bor. Vi skulle jo nødig have, at de gik og blev forventet og utaknemmelige, hvis jeg ikke lige sendte dem lige så meget næste gang, de skal have mad. De skal vel ikke have alt serveret på et fad. På tv ser det ud, som om de altid hviler. Og jeg synes egentlig heller aldrig, at de smiler. Skulle det virkelig være så svært at sige tak? Undskyld, jeg spørger. Det er trods alt det mindste, man kan gøre. Se, nu er jeg ikke den, der lader mig skuffe over bagateller, men her giver jeg 100 kroner væk, og det er da pænt. Så synes jeg nok, jeg har fortjent bare at få en smule igen. Når man går hen af egen vilje og bliver flået, så må der være en chance for at vinde noget. Bare et lille og beskedent lotteri med en Toyota og et matchende par ski. Men her kan man ikke vinde så meget som en hårnål. Så jeg siger blæse vejr med det gode formål. Næh, nu sender jeg en venlig tanke, som så mange gange før. Det er trods alt det mindste, man kan gøre. Adam Prise på æg. Max Hansen. Kom så, Danmark. Kom så, Danmark. Se, det her, det er jo sådan, man ikke skal tænke. Lige ikke? præcis. Kom så, Danmark. Støt. Det er nu ikke kun sangen, der tænder. Ved du hvad, det er simpelthen. Kom op og se. Lad os se her. Hallo, kom så til lommen, mine damer og herrer.